Afstivningskassen måler 1,5 gange 2 meter og vejer samlet kun 210 kilo. Ideelt, hvis pladsen er smal. Kassen er hurtig og nem at samle, kan håndteres med en minigrave. Fås med spindler i tre længder fra 60 til 218 cm. Afstivningskassen er vendbar og kan bruges i 1,5 meter eller 2 meters dybde. Transporteres liggende, stående i transportbeslag eller samlet og klar til brug. Valget af stål og genbrugsplast sikrer holdbarhed og robusthed mod skader. Den glatte yderside gør, at kassen nemt trækkes op. Ved brug af endebeslag kan 3-4 paneler forme en helt eller delvis lukket gravekasse. Vi anbefaler alle at bruge en gravekasse for jeres egen sikkerheds skyld.